Det ved jeg ikke. Altså, det aner jeg ikke, hvem der spiser mest. Altså, jeg har set Greve nogle gange, ikke? Er det, er den nok den? Nej, altså, jeg vil også gerne indrømme, at jeg spiser også, jeg spiser også meget. Greve spiser helt sygt meget. Jeg har aldrig set en tallerken være så fuld. Nej, det er hver eneste gang, vi spiser. Altså. Det er til gengæld, jeg ved ikke, om du så, da jeg kom til klubben første gang, hvor meget brød han spiste. Det var sådan her med andet brød. Men jeg vil sige, at jeg har... Han spiser også meget. Ja, jeg spiser også meget, men han... Men Greve, det er jo helt utroligt. Greve er vanvittigt. Altså, Jeppe har nogle store portioner nogle gange op til frokost. Han har også en stor grill. Nej, en kæmpe grill. Ja. Lad os bare give den til Jeppe, så. Ja. Og mad er også godt. Skal mad er også godt. Der skal noget brændstof til den krop her, ikke? Jo. Jeg ved ikke, med dig. Jeg vil godt komme med på Fred. Og Greve. Altså, vi snakker to tallerkener. Helt fyldt op. Altså, han må have sindssygt meget energi gang. Jeg forstår ikke, at der kan være så meget mad på en tallerken, når han spiser. Nej, det er rigtigt. Greve. Den sten. Ja. Fint sikkert. Falke vil gerne have den. Han må gerne have den, men han altså... Han gerne have den. Hvis ikke, det var fordi den episode her for nogle uger siden, ja, hvor han kom. Ja, det var sløjt. Han lignede, altså. Men han satte sig jo lidt, Falke. Så nogle gange så rammer han noget, der er okay, og andre gange, der sejler der helvedes til. Chao Pereira. Det er simpelthen så smukt. Uden tvivl. Den eneste måde, det er blevet lidt flottere på, det er, at han har fået lidt grå stink. Det er, ja. det er næsten for godt. Ja, det kunne ikke blive federe, men så her i løbet af foråret. Chao Pereira. Ja, Chao Pereira. Oliver Lund. Ja, nu, men jeg er jo, altså... Ja, nej. Chao Pereira. Men det er også det, du kommer først frem om sommeren. Ja, det er rigtigt. Ved, ja. Jeg går i vinterhi. Du har vinterhi. Ligesom Bjørn. Lige præcis. Og så når det bliver sommer, så tænker man, shit mand, hvor fanden du gemt, hvor du gemt dig henne? Altså, ja. Det er virkelig flot fyr. Ja. Men jeg synes, at Chao Pereira, han kører altid en solid Fritz. Fordi den sidder der hver gang, og den der er ikke så meget pis. Men Chao Pereira. Ja, altså, bare fordi, at... Altså, man kan ikke se en finger på det. Han er en smuk mand, altså, det må man bare give ham. Og så kommer de der grå, lyse lokker lidt frem. Det... Den portugisiske George Clooney. Jeg er glad for, at jeg sidder ved siden af ham. Så jeg kan bare røre lidt ved ham og du ved, luk til ham. Det er det for meget? Ja, det er for meget. Jeg fjerner lige mikrofonen for dig. Yes. Men, nej. Sjov nej. Ja. Sjov på det. Ja, den er... Det kunne faktisk godt være dig. Du har været bedre, altså, hvis... Du er god, synes jeg. Ej, jeg er jo virkelig... jeg er jo virkelig, virkelig taget lidt afstand fra Twitter, fordi at, der virkelig er enormt meget had derinde. Der er kun én, og det er dig. Nej, det kan det ikke være. Altså, vi fik slået fast ved, ved den sidste, hvad hedder de... optagskvidsen. Du har lagt lige knap 500 hvad hedder det, opslag op på Instagram. Så den kan jeg ikke tage. Altså, Falkeskov har jo en rigtig, rigtig spændende Snapchat-profil, som han ynder at bruge meget. Ja, det er du helt rigtigt. 5 gange så meget som mig. Jeg ved ikke, altså, jeg er ikke meget på at sige mig. Nej, det ved jeg godt. Men jeg vil gerne dele den med Falkeskov. Ja, det synes jeg. Det synes jeg, skal. Den, okay. Altså, kunne det være, fordi... Jeg vil sige en, der kan give dig lidt konkurrence. Iso, han er også god til... Iso er rigtig god til, især med de der kommentarer, han kommer til billederne, hvor, ja, hvor der står sindssygt mange gode ting. Han er også god på Snapchat, hvor han danser og sådan lytter til god musik og sådan. Lige præcis. Ja, hvis man lige skal tage det sidste halve år, ja, det har du... Ja, der har været en stor fremgang i hvert fald. Meget linselus her for tiden også, ikke? Lidt i medierne og sådan lidt, ikke? Men ja, altså, jeg vil sige, at Michael Falkeskov, han kandiderer, ja, kraftigt. Men det er ikke så meget på, det er ikke så meget på Insta, er det? Det er mere sådan noget Snap og sådan noget. Men det er jo selvfølgelig også sociale medier. Men det er for rosenrødt. Du giver noget af dig selv, synes jeg. Også på snappen. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Skal jeg tage den? Ja, jeg synes, du er god. Og jeg ved ikke, altså... Jeg kender kun dig på de sociale medier. Jeg kan ikke sige noget om de andre. Så tager jeg den. Men jeg vil stadig sige, at du løber med den, men Iso er meget tæt forfølger. Altså, han er helt oppe på røven på mig næsten. Uden at være for tæt på. Ja.